Nu er det 2019, og det er jo på tide, at vi prøver noget nyt her på kanalen, tænkte jeg. Og ud fra mine mange samtaler med rigtig, rigtig mange strikkere, når jeg er ude at undervise, så har jeg besluttet mig for at lave et nyt segment, ligesom her på YouTube-kanalen. Og det kommer til at hedde Charlottes Bogklub. Jeg har gjort noget, der har været lidt eller det før, men jeg kommer til at anbefale nogle teknikbøger. Og jeg kommer til at anbefale teknikbøger, som jeg synes rigtig meget om. Og fordi de fleste rigtig gode teknikbøger, de jo altså er på engelsk, så beklager jeg til jer, der ikke har lyst til at strikke på engelsk på forhånd. Fordi at rigtig mange af dem, jeg vil anbefale, de er på engelsk, og der er selvfølgelig også nogle danske imellem. Den første, den kommer jo allerede nu her, i den her uge her, og så bliver det sådan noget, jeg gør sådan cirka en gang i måneden. Nogle gange lidt oftere, nogle gange lidt mindre, sådan lidt afhængig. Det er den her, den hedder Cast On, Bind Off, og den har fulgt med rigtig længe, de ved, at jeg elsker den her bog her. Jeg har anbefalt den rigtig, rigtig mange måder. Der er cirka 33 opslag og cirka 21 aflukninger i den her bog her. Og det er sådan en lille, lækker bog. Et godt format. Og så har den jo noget af det, jeg elsker, det er, at den har spiralryg. Det betyder, at når man har slået op på en side, så bliver siden jo altså så liggende. Og jeg vil i den her video her dele to af mine favoritter for den her bog her. Så følg med. Bogen den er opdelt i trin for trin sektioner, og det gør, at bogen den er rigtig let at anvende. Herovre ved Carstons, det er altså opslag, der har vi sådan nogle basics. Vi har stretchy, det er altså elastiske, dekorative cirkelopslag. Tosidet, flerfarvet. Provisional, det er det, der hedder et opslag, som man kan travle op igen, og så ligesom strikke den anden vej, og turbulent, det vil jo altså sige sig, ligesom et ribopslag, hvor det ligner, du har bukket kanten om. Jeg har faktisk et turbulent opslag her, så der ikke er nogen synlig opslagskant. Det er der også rigtig tit bliver kaldt et italiensk opslag, og så har den jo også en Möbius. Og i aflukningerne, der er basic igen, og elastiske, dekorative og syede. Og under de her syede her, der kommer der jo altså en aflukning, der jo matcher denne her. Jeg skal skynde mig at sige, at det er en aflukning, det her. Her, der kan du se nogle af de basics opslag, der er, og hvordan de ligesom ser ud, når de ligger her for rettiden. Og den, at de fleste af os jo kender rigtig godt, det er jo den her helt almindelige krydsopslag. Du ved, hvor man har garnet over to fingre, og så siger man dyk, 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 når man slår op. Den kender de fleste. Og det opslag, jeg vil vise, det er et strikket opslag, fordi det er rigtig godt at kunne, når man skal noget i forlængelse af noget. Og jeg har jo her på kanalen før vist et helt almindeligt strikket opslag, hvor man ligesom gør klar til retsiden. Derfor så tænkte jeg, at jeg vil vise den version, hvor den er vist som vrang. Og det fede her i bogen, det er jo, at den er sådan relativt elastisk, står der hernede. Og den kan ligesom rykke sig lidt ud af form, det her type opslag her. Så man skal nok være lidt forsigtig med det. Det er godt for begyndere, og det er rigtig godt, når man skal tilføje masker i forlængelse af noget. Så det er jo altså ikke et opslag, som du skal bruge, når du skal slå op til en sweater. Det her det er et opslag, der er rigtig godt at kunne, når man strikker i forlængelse af et eller andet. For eksempel under ærmet. Og herover så kan du se, der er trin for trin billeder, der fører tekst med. Og jeg viser den jo naturligvis lige her efterfølgende. Og ja, den sluttede her. Meget, meget, meget visuelt og let. Og jeg vil sige, at man behøver altså ikke at være super god til engelsk for at kunne forstå det her. Men nu vil jeg lige vise det her opslag. Jeg starter lige med at lave en helt almindelig opslagsknude. Det bruger jeg jo ellers ikke normalt, men fordi du vil være i forlængelse af et eller andet strik, så vil det jo højst sandsynligt bare være en maske, der hænger her. Sådan. Og jeg har arbejdet herover i venstre hånd. Og så gør jeg klar nu. Og så skal jeg simpelthen strikke en vrangmaske. Sådan der. Når jeg så strikker den vrangmaske, så med garnet holdt her foran arbejdet, så fører jeg masken over
på venstre pind, uden at dreje den eller noget som helst. Sådan der. Så skal jeg lige have mit strikkegarn klar igen. Så er jeg klar til at lave en maske mere. Så jeg strikker varm. Jeg skal sørge for, at jeg kun strikker min maske. Helt almindelig vrang. Holder garnet foran arbejdet. Fører masken over på pinden. Sådan der. Og så giver masken sin form, når den er kommet op på pinden. Så det er en god idé lige at stramme til. Min opslagslykke der var lige blevet lidt løs. Sådan der. Og det her, det kan jo både gå stærkt og langsomt. Jeg viser det jo selvfølgelig langsomt her. Sådan der. Vrang. Garnet foran pinden, masken over på venstre pind, op på pinden, stram til. Og I kan se, så det ligner lidt, når den ligger her, at garnet, eller at masken her, den ligger foran, men det gør den ikke. Det her, det er altså et vrangstrikket opslag. Og hvornår er det, man skal bruge det? Jamen det er jo for eksempel, hvis du skal strikke masker op under ærmet, og når du strikker de her ærmer, du strikker for eksempel snoninger, og dit strik, det er omvendt glat, altså med vrangsiden udad. Det er det jo tit, når du for eksempel strikker snoninger. Hov, nu kommer jeg til at smide den af her. Nå, jeg fører bare den her op. Sådan der. Så jeg tabte en maske. Det gør ikke så meget. Jeg fortsætter her, mens jeg snakker, sådan, så du kan se dem. Hvad det er, jeg gør. Sådan der. Man skal jo ikke smide masken, man har strikket. Der skal jo nye på hele tiden. Sådan. Det her opslag her, det er super, super let. Og hvis du tænker, det strikkede opslag, Charlotte, hvordan laver du det? Jamen, så følger du bare lige det lille i. Nu skal jeg lige ind i mit kamera her. Det lille i heroppe, det følger du bare. Så kommer du til et strikket opslag, som man igen ofte bruger under ærmet. Det her, det var altså en af mine favoritter, når det handler om at skulle strikke maske op. Se her, der ligger min tabte maske. Når man skal strikke maske op under ærmet, og man skal fortsætte i omvendt glat. Nu strikker jeg lige vrang hen over dem her, så du kan se opslaget. Og ja, jeg beklager jo, at der mangler en maske. Det skal du bare se bort fra. Jeg kunne have klippet det ud og strikket om, hvis jeg havde synes det var nødvendigt. Men jeg synes også godt, I må gerne se nogle gange, at jeg også fejler. Jeg kunne prøve at se, om jeg kunne få den op på pinden igen, for det er jo masken, der ligger lige der. Typ. Skal jeg se, om jeg kan få den op og strikke den. Lige nu, der vender den forkert i hvert fald. Så jeg skal lige have den vendt. Sådan der. Jeg tror, det er masken. Det ligner masken. Sådan der. Jeps, det var masken. Så fik jeg også set, hvordan jeg fiksede det. Jeg er ikke så bange for, når man har tabt en maske i et opslag. Jeg fifler bare, indtil jeg har den. Og hernede, der har jeg så min opslagslykke. Sådan her ser det så ud, mit opslag. Og det kan jo se, det er super fint, at man bare fortsætter i vrang. Nu vil jeg jo så vise dig en af de aflukninger, jeg rigtig godt kan lide for bogen. En stram aflukning. Og den kan man jo godt have brug for, når man har en halsåbning, hvor det måske vil hænge og flane lidt. Så den trækker altså kanten ind, og den er god til at forebygge, at noget det flaner. Det kan være en fordel at gå op på en tykkere pind, når man skal strikke den, fordi den bliver altså meget, meget fast. Og herover der er den også vist trin for trin. Super let at følge de her billeder her. Og nu viser jeg den. Sådan der. Man sætter op, eller man starter med at strikke tre masker. Og man lukker af fra retsiden. Sådan der. Så tager man den bagerste maske og trækker hen over begge masker her. Sådan der. Så er den trukket hen over. Så strikker man en. Og så trækker man igen den bagerste hen over. I kan godt se, at den er i familie med en helt almindelig lænkeaflukning. Strikker en. Hvor skal jeg blive inde i billedet. Trækker over. Strikker en. Trækker over. Og man skal passe på, at man ikke taber sine masker. For de to, der ligger herude, de bliver lidt faste i det. Og det er jo også et fast, stramt aflukning.
Og ja, hvornår bruger jeg den? Jeg bruger den nogle gange i halsudskæringer, hvor jeg allerede har lukket af en gang og synes, ah, det bliver altså bare lige lidt for løst. Det flaner altså lidt for meget. Så kan jeg godt finde på lige at travle op, og så bruger jeg lige den her. Jeg vil sige, det er ikke sådan, at jeg på forhånd tit har besluttet mig for, at det er den, jeg vil bruge. For det er ikke så tit, jeg har fast brug for at lukke super fast af. Men i noget garn, der er det altså bare nødvendigt. Sådan der. Og så lukker man det her, de sidste to, ved bare lige at trække over en gang til. Sådan der. Bryde garnet. Sådan der. Og trække igennem. Og så kan du se her, det her det er jo et mega stramt aflukning. Og nu har jeg også bare lukket af på præcis de pinde, at jeg havde strikket med. Sådan her. Men jeg synes faktisk, det er rigtig, rigtig flot. Og den her kant her, den ligger sig ud af. Og det synes jeg kan være rigtig dekorativt og rigtig, rigtig flot. Så det kunne også være, hvis man havde rigtig, rigtig mange masker tilbage på pinden til sidst, og den er alt for stor og ryger ned over skuldrene. Så kan det være, det er den her, man skal prøve, og så hænger resten af strikket og er lidt løst. Jeg forestiller mig, uden at have prøvet det, så forestiller jeg mig, at det her det kunne være rigtig flot i sådan en meget, meget løs hørtop. Det var altså to opslag og aflukninger fra den her bog her. Og bogen den har jeg linket til her under min video, og det er et affiliate link. Det betyder, det er et reklamelink. Jeg vil få 5% af købet fra Saxo, hvis du vælger at købe via mit link. Jeg har også linket til et kompendie, jeg har lavet, der handler om at slå op og lukke af, der er på dansk. Og det kan du købe for 35 kroner. Det er der linket til herunder. Der er absolut ikke lige så mange med, som der er her, men der er 6 opslag og 6 aflukninger, altså 12 i alt. Tak fordi du så med. Glem ikke at give den her video en tommel op og tryk på den røde knap, så vil du få at vide, når jeg laver en ny video.